Velkommen til Gellerup Magasin. Helhedsplan i den vestlige Aarhus er jo den største i sin art i Danmark, kan man sige, i et område, hvor der bor så mange mennesker i boligblokke. I den forbindelse har jeg inviteret Kjell Lausen som den nye direktør for Brabrand Boligforening, som er startet siden 1. februar 2014. Velkommen til dig, Kjell. Tusind tak. Som jeg nævnte, helhedsplan er jo den største, kan man sige, debat i øjeblikket i det vestlige område, og den nedrivning, der er, og den store fysiske forandring. Er det en stor opgave for dig, at starte med, kan man sige? Jamen, helhedsplanen er jo en del af den store opgave, som jeg står overfor, og som jeg har påtaget mig her fra 1. februar. Men Brabrand Boligforening er jo meget andet og mere end helhedsplanen for Gellerup og Toveshøj. Efterhånden tror man det jo kun. Efterhånden, lige præcis med Brabrand Boligforening. Der bor cirka halvdelen af de mennesker, der bor i Brabrand Boligforening, bor i Toveshøj og Gellerup. Og så bor der lige så mange mennesker i alle vores andre afdelinger. Søvangen, Hans Brogesparken, i Haslager, Tranbjerg osv. Så det er jo samlet set en meget stor opgave. Men der er ingen tvivl om, at den største enkelte opgave i Brabrand Boligforening er jo at få succes med helhedsplanen for Toveshøj og Gellerup. Engangsopgave, kan man sige, også forhåbentlig. Forhåbentlig, men det er jo en engangsopgave, som jo kommer til at strække sig over de næste måske 10-15 år, inden vi kan se. Og det startede i 2004, så godt jeg kan huske, med de allerførste møder, der blev afholdt her i området. Er det drømmet op for dig? Ja, det er det faktisk. Jeg tror ikke, hvis du havde spurgt mig for et halvt år siden, om jeg drømte om at komme i en boligforening, så tror jeg ikke, at jeg havde tænkt tanken. Men nu er jeg jo kommet ind i det, og jeg fornemmer jo et fantastisk spændende opgave, der ligger foran. Hvordan fik du øje på sådan en stilling, som indebærer så meget ansvar? Jamen, jeg har jo altid været i uddannelsessektoren. Jeg har arbejdet med uddannelse hele mit liv. Og jeg har nok forestillet mig, at jeg altid skulle blive ved med det. Og så ser jeg sådan en stilling her og tænker, hvis jeg skal skifte spor i mit liv og prøve at arbejde med noget andet end uddannelse, så kunne jeg sagtens se nogle lighedspunkter imellem det arbejde med uddannelse og det arbejde med bolig. Forstået på den måde, at uddannelse, det er for den enkelte vejen til udvikling og velfærd. Og det kan man sige om det at have en god bolig. Det er det at have en god bolig, er også en basis for et godt liv. Så på den måde, så var der noget i det her, som lå dybt i mig. Og, ja. Ligner det ligesom det, du har gjort før? Nej, der er ikke noget, der ligner noget. Så der har en stor, hvad skal man sige, skift? Kæmpestor skift, men i forhold til den der personlige motivation for at brænde for noget og for at gå på arbejde hver dag, der synes jeg, der er mange lighedspunkter. Hvad er opgaven som en boligforeningsdirektør, kan man sige? Jamen det er jo alt mellem himmel og jord, og det er stort, og det er småt, det er organisation, det er enkelte lejere, som har brug for et svar, det er store, hvad skal man sige, politiske drøftelser om realisering af en helhedsplan, det er køb og salg af byggegrunde, og altså det er jo alt, det jeg kalder alt godt fra havet. Du keder dig ikke, kan man høre. Jeg keder mig ikke, nej. Hvor meget har du kontakt med almindelige folk? Når jeg siger almindelige folk, så er det dem, der lejer, hvad skal man sige, noget af ja, lejligheder. Ja, altså, det er jo sådan svært at svare på, hvor meget man har kontakt med. Men jeg har været ude til beboermøde i afdeling 4 Gellerup. Jeg har været ude til beboermøde i afdeling 6 Holmstrup. Det er de beboermøder, jeg har været ude til. Så har jeg været ude til nogle afdelingsbestyrelsesmøder og mødtes med de folk derfra. Så det er jo noget, jeg sådan med tiden vil komme tættere på. Jeg har været rundt og gå i områderne og besøge de forskellige afdelinger, vi har. Så det er sådan det nærmeste, jeg er kommet, det er at have. Det er mere de bestyrelser måske i de forskellige afdelinger. Men også beboermøder, hvor, okay. Hvor er det beboerne, der er inviteret. Altså beboermøde i Gellerup. Hvor stor er Brabrand Boligforening generelt med hensyn til boliger rundt omkring i Aarhus, som I har? Vi har ca. 5.300 boliger i alt, hvor de cirka halvdelen ligger her i Toveshøj og Gellerup. Og i alt i boligforeningen bor der ca. 15.000 mennesker. I Gellerup og Toveshøj bor der i øjeblikket ca. 7.000 mennesker. Det er jo ret mange. Det er mange. Det er jo 7.000 er jo en hel by i sig selv. Det er det også. Bor du selv i området? Nej, ikke længere. Jeg har boet her. Jeg er født og opvokset i Brabrand, og jeg har boet i Brabrand Boligforening i 20 år. Jeg har også boet i Gellerup, og mine børn har gået. Nu er vi jo på Torshøjskolen. Og mine børn har gået i børnehave lige hen på Lenesvej.
23. Så du kender området? Så jeg kender området rigtig godt, ja. Hvor lang tid tilbage er det? Ja, det er mange år tilbage. Det var da jeg var ung, ikke? Kan du se en udvikling i det, fra dengang? Ja, jeg kan jo. Jo, men det er jo den sydlige udvikling, at jeg skal sige, den folks baggrund for hvor man kommer fra, har forandret sig. Da jeg var aktiv i området, var aktiv i børnehaven, der var det måske halvdelen, som var det, jeg kalder gammeldanskere, eller hvad nu det udtryk er. I dag er det jo en helt anden procentdel. Det er jo en tydelig forandring, som jeg synes er fin og god, men og det har ikke det der hvor det kritiske kommer ind, det er jo, at området har udviklet sig på nogle meget uheldige områder, på kriminalitet, på overførselsindkomst, på uddannelsesområdet. Arbejdsløshed også, ja, tilknytning til arbejdsmarkedet. Jeg tænker på, hvis man siger, at man har 10 eller 15 forskellige boligforeninger i Aarhus, så er det jo direktør for Brabrand Boligforening. Er det så en udfordring, fordi boligforeningen ligger i Brabrand, tænker du? Altså placeringen i boligforeningen giver dig mere udfordring? Nej, det ved jeg som ikke, om det giver. Det har jeg ikke tænkt over på den måde. Det er jo ligesom et vilkår. Mm. Brabrand Boligforening er også Sofushøj og Gellerup med de særlige udfordringer, der ligger her, og med den særlige opgave, der ligger i at realisere helhedsplanen. Så man skal tage hensyn til, kan man sige, i det daglige arbejde. Ja, selvfølgelig. Når du nævner kriminalitet, er det noget, du også har lagt mærke til, siden du har boet her, kan man sige? Er den stiget, eller? Man kan i hvert fald sige, at områdets renommé er, at der er meget kriminalitet. Og man kan også se på datagrundlaget, at der er mere kriminalitet i det område her, end der er i Aarhus generelt. Og sådan husker jeg det ikke, da jeg var ung og boede i området og var aktiv i området. Så ja, det kan jeg godt mærke. Så det har haft en stigning, kan man sige? Det har været en stigning over de mange år. Det kan jeg godt fornemme. Ja. Hvis jeg vender tilbage til helhedsplanen, som den kerneopgave, PT i hvert fald i det kommende år, hvor meget tror du, folk ved om helhedsplanen? Jeg har spurgt, inden du svarer, så vil jeg sige, at jeg har spurgt en del andre gæster, som jeg har haft, som har noget enten med boligforeninger at gøre, eller har arbejdet i Gellerup, som de har forskellige svar til det her. Så vil jeg høre, om hvad mener du? Jamen, jeg har jo indtryk for nogle. Jeg har jo kun været her nogle få måneder, og jeg har for eksempel været med til på den take-off-dag, vi havde her i Gellerup for nogle af den halvanden måned siden. Og der var der i hvert fald mange besøgende, som kom og fik information om helhedsplanen. Men jeg har jo ikke været ude og spørge hver enkelt. Så jeg har da en forventning om, og en formodning om, at når det er noget, der har været drøftet så mange år, som det har, så er der efterhånden mange, der har en meget god fornemmelse for, hvad den fysiske helhedsplan den indebærer. Det, jeg har hørt, jeg færdiger sig selv meget i det vestlige område, både arbejdsmæssigt og privat. Jeg bor ikke ret langt herfra. Så kan jeg møde mange, som tænker, den projekt er jo noget, som myndighederne ikke kommer som en færdig pakke og siger, værsgo, det er jo, vi synes, at det skal være godt for jer med fysisk og sociale forandring. Det er ikke noget, vi har bedt om. Hvad tænker du om det? Man kan i hvert fald sige, at man har haft en ret omfattende inddragelse af beboerdemokratiet. Og det er jo så repræsenteret ved afdelingsbestyrelsen for afdelingen for Gellerup og afdelingsbestyrelsen for Sofushøj, som jo har været involveret i de her, og som har stemt om helhedsplanen, og man har også haft en samlet beboerafstemning om helhedsplanen. Så jeg synes ikke, det er retfærdigt at sige, at det er noget, man får trukket ned over hovedet af myndighederne. Så processen har været demokratisk fra starten sat i gang, kan man sige? Det er så mit indtryk, at man har haft en meget involverende proces igennem mange år. Man kan så sige, at den har måske næsten været for mange år, så man næsten kan være blevet træt af at høre om den, uden at der så er sket noget. Som jeg nævnte, 2004, som jeg kan huske, lige alle første møder blev sat i gang, og vi er jo i 14 i dag, kan man sige. Ikke? Og hvor meget har du lagt mærke til foreningens rolle i det? Brabrand Boligforening? Forskellige foreninger, de etniske foreninger, der er i området. Det har jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke nogen viden om, hvordan deres rolle har været ind i formuleringen. De har jo været meget effektive med at give viden eller information videre til deres netværk, kan man sige, gennem de møder, der er blevet afholdt. Jeg har haft berøring med nogle af foreningerne, men ikke i forhold til selve helhedsplanen. Det er mere sådan til nogle, altså jeg har haft Somalisk Forbund, har jeg haft møde med, men det er sådan mere i forhold til deres
den måde, de aktiviteter, de driver. Ja. Men ikke i forhold til helhedsplanen som sådan. Det har jeg ikke. Det er ikke noget, jeg har nået at stifte bekendtskab med. Du har ikke nået endnu? Nej, det har jeg ikke nået endnu. Nej. Nej. Hvordan ser du, kan man sige, udvikling i det fysiske forandring, som startet? Jamen, jeg tror helt grundlæggende på, at de sådan hovedtræk, man har besluttet sig for i helhedsplanen, nemlig at lave et nyt vejsystem, som åbner området op, og lave nogle forandringer i form af at erstatte nogle af boligerne med arbejdspladser, at man laver beboerhus, at man laver en større mangfoldighed, sørger for at, eller tilstræber en større grad af mangfoldighed i området. Det tror jeg på er et rigtigt træk at lave på det fysiske område. Jeg synes også, at man mangler på det fysiske område at gøre noget ved selve boligerne. Vi gør rigtig meget ved parken, ved vejene osv. Men måske... Er de boliger, der bliver stående, mener du? Nej, jeg mener... Dem, der skal rives ned? Nej, jeg mener, der hvor jeg synes, at vi stadigvæk har en stor udfordring at gøre, det er, at de boliger, vi har, lejlighederne, ja. De trænger til at blive renoveret. De skal være attraktive at bo i. Der mange af dem har fået lov at stå i mange år, uden at der er lavet noget grundlæggende ved dem. Det synes jeg, vi mangler. Det synes jeg, og det er noget af det, vi prøver at se, om vi kan finde penge til at gøre noget ved. Som næste skridt? Man kunne kalde det, jeg synes, vi mangler en assurføring af helhedsplanen, ja. Som også får boligerne med. Jeg har hørt, at der kommer færre, hvad skal man sige, boligblokke, end det, der er nu. Det vil sige, at der er jo en del, der er nødt til at flytte ud herfra. Hvor flytter de hen? Jamen, vi river tre boligblokke ned nu her, inden for det næste år. Og hvor mange mennesker handler det om? Det handler, ja, jeg kan ikke antale mennesker, det handler om 190 lejemål. Så hvis der er tre i leje, så er det måske 600 mennesker. Ja. Så der på det størrelse. Jamen, det vi kan se, det er, at cirka 40 af boligerne, der har folk valgt at flytte et andet sted hen end Gjellerup på Toveshøj. Og cirka 150 lejemål, svarende til jo så cirka 500 mennesker, de har så valgt at tage imod et tilbud om at blive boende i en anden lejlighed i Gjellerup eller Toveshøj. Som de skal... Der kommer ikke noget nye, hvor de skal vende tilbage. De bliver så boende, da de har fået tilbud. De får så tilbud en ny lejlighed, og der bor de så, indtil de vælger at flytte fra igen. Ja. Ja. Og angående de kommunale, hvad skal man sige, arbejdspladser, det er jo næsten 1000, ja. Har jeg hørt rigtigt. Det er jo mange, kan man sige. Det er en meget stor kommunal satsning på at flytte og etablere arbejdspladser i området. Og det er jo folk, som i dag har arbejdet andre steder i kommunen. Som nu skal herud, og vi skal finde parkeringsfaciliteter, og vi skal have en letbane, der kan køre dem ud, og de skal have cykelstativer, og de skal have alle mulige ting. Men det er et meget stort bygning og et meget stort projekt, som Aarhus Kommune etablerer. Stor ændring også, kan man sige, i det kommunale personale. Jeg tænker på, når folk har vendt sig til at se på de blokke, og det er veje, og sådan Frederiksvej og City Vest, og det her, og pludselig, når den virkelige verden starter med at bygge veje. Hvad sker det med folk, når de skal færdes ud og ind i 2020? Er det 7000, vi snakker om, ikke? Ja. Jamen, jeg tror jo på, at man kan skabe nogle, man kan skabe måske også et større... Der er ingen tvivl om, at det renommé, som området har fået, også påvirker mange af vores beboere herude i øjeblikket. Og jeg tror på, at vi måske kan også skabe en større entusiasme og stolthed og glæde ved at være i et område. Vi får jo gjort rigtig mange ting, også ned ind i parken. Vi får også forhåbentlig noget rigtig flot arkitektur ved den kommunale bygning, ved den nye ungdomsby, ved beboerhuset, ved Science Højskolen osv. Hvad der nu kommer af nye projekter. Og jeg tror på, at den her arkitektur og fornyelse kan bidrage til at skabe også en stolthed og et ejerskab til projektet. Det er i hvert fald det, jeg håber på. Jeg har sådan et eksempel i Nordspanien, i Bilbao. Der byggede man jo for 20 år siden et nyt museum. Det ændrede jo fuldstændig en by fra en nedslidt industriby til noget, som var attraktivt og spændende, og som borgerne var glade for. Og det er sådan min vision for, hvad der kunne ske, også her i Gjellerup. Der er jo allerede en museum i Gjellerup, kan man sige. Ja. Det er rigtigt, men nu tænker jeg på noget ved det med arkitektur. Med arkitektur og noget, der er lidt større. Unægteligt noget større, ja. Ja. I sin tid så var der en del inspiration andre
stor fysiske ændringer i andre lande, for eksempel Holland, ja, som man lærte noget, som kunne bruges. Var der også nogle sociale indsats, som man kunne blive inspireret af andre lande for at kunne bruge her? Det er så det, hvor jeg så har den svaghed, at jeg ikke har været med i hele processen, og hvor jeg ikke har nået at sætte mig ind i endnu, hvordan det egentlig sådan præcist har, hvilke forundersøgelser man har gjort. Ja. Nej. Men der er noget, tænker jeg, som skal gå side om side med det andet. Jo, men vi har jo en stor boligsocial indsats. Sammen med den fysiske indsats, der har vi jo, vi er jo ved at i gang sætte en meget stor boligsocial indsats, hvor vi i dag er ved at ansætte nye medarbejdere, som skal varetage de opgaver, som er knyttet til. Altså det er jo blogambassadører, ja, det er jo kommunikation, og der er en lang række af forskellige sociale indsatser, vi er ved at gøre og tage hånd om lige her nu. Det er i hvert fald meget positivt at høre, at man tager det, hvad skal man sige, vigtigt og alvorligt, at begge to, både det fysiske og det sociale, skal... Jo, men altså, jeg vil synes, man skal være endnu mere præcis og sige, at uden en social indsats, som går hånd i hånd med den fysiske indsats, så er der stor risiko for, at vi taber mange ting på gulvet. Ja. En stor spørgsmål, som kan man sige, mange beboere har, og der har været til diskussion i mange år, med hensyn til måske. Hvad tænker du på, at hvis det skulle komme ind måske til folk, der bor i området? Jamen, i dag er der jo rigtig meget debat om moskeen på Grimhøjvej og hele dens rolle i forbindelse med rekruttering til krigen i Syrien og så videre. Det synes jeg er en meget uheldig udvikling. Jeg synes ikke det er heldigt, hverken for sikkerhedssituationen eller noget andet, at man får det renommé knyttet til en moské. Så min forhåbning er, at de gode kræfter, der er omkring en moské, kan samle sig om en ny og ny moské, som er mindre fundamentalistisk, mindre yderliggående, og som er en moské, der hviler på et demokratisk og godt grundlag, og vi af den vej kan få skabt en større, hvad skal man sige, accept og forståelse for, at folk skal selvfølgelig have lov at dyrke deres tro, som de har lyst til. Så min forhåbning er, at vi faktisk får sådan afradikaliseret de kræfter, som jeg i dag vil tage afstand fra ved etablering af en ny moské. Det er jo rart at høre, at du er positiv for tanken, fordi der er jo mange muslimer, der bor i området, som gerne vil bruge moské som en, som du siger, et demokratisk sted for at dyrke deres religion og har intet med det andet at gøre. Og det synes jeg, at alle gode kræfter skulle samles om at få demokratiseret det her til noget, som faktisk kan være en stor gevinst for området og selvfølgelig også for de mennesker, som gerne vil dyrke deres muslimske tro. Jeg tænker på, når vi snakker om det positive tanke eller negative tanke om helhedsplan, det er så en ting afhængig af, hvad ens arbejde er, eller hvad ens viden er om projektet. Hvad tænker du som person, som har boet her i din unge dag i Gellerup, og har arbejdet, har haft din familie og børn i skolen, og pludselig skal det ske sådan en stor forandring? Hvad er din personlige holdning til helhedsplan? Positiv. Jeg er grundlæggende set meget positiv. Jeg tror på, at vi bliver nødt til at gøre noget, som er ret gennemgribende for at få vendt udviklingen. Og det, jeg især har fokus på, det er kriminaliteten, som vi lige taler om. Det er uddannelsesniveauet for de unge, der bor her i området. Beskæftigelsen måske også. Og så er det tilknytning til arbejdsmarkedet, sådan i mere bred forstand. De tre områder synes jeg er meget væsentligt og afgørende for områdets fremtid og for bydelens fremtid, at vi får gjort noget ved de ting. Og vi er jo meget omhyggelige med at følge de her, på de her tre parametre, sådan som tiden skrider frem. Og vi kan faktisk se på perioden fra 2010 til i dag, at der er sket meget store fremskridt på uddannelsesområdet. Hvis vi måler på, hvor mange unge, der får en ungdomsuddannelse, så er det steget med 15% på 4 år. Det er meget, meget, det er meget positivt. På kriminalitet, på tilknytning til arbejdsmarkedet, er der næsten ikke sket nogen forandring over de sidste 4 år. Så der er positive ting at sige, men der er bestemt også plads til forbedring. Ja. Med hensyn til samarbejde med kommunen eller andre myndigheder, fordi opgaven er så stor, at Brabrand en boligforening ikke alene ikke kan udføre. Udover Aarhus Kommune, som jeg ved, er der andre steder, hvor I samarbejder? Vi får samarbejder med de naboer, med de interessenter, der er i området. Vi kommer til at skulle udvikle meget store byggeprojekter, og der kommer vi til at arbejde sammen med
private developer. Vi kommer til at arbejde sammen med ejeren af Bazar Vest, og vi kommer til at arbejde sammen med de nye letbane, som kommer, osv. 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 Så der bliver en lang række forskellige aktører og interessenter, som vi kommer til at samarbejde med løbende. Men der er ingen tvivl om, at Aarhus Kommune er den væsentligste, ubetinget væsentlige samarbejdspartner. Fordi det her er jo ikke kun et projekt for Gellerup. Det er jo et projekt for bydelen. Det er en bydelsudvikling. Som er kæmpestor, kan man sige. Kæmpestor. Og derfor ser vi også nu Aarhus Kommune etablere arbejdspladser. Vi ser letbanen er blevet fremmet, så den kommer lige lidt tidligere. Vi ser rigtig, rigtig mange andre interessante tendenser i området. Så den sociale indsats skal vi jo arbejde på at få koordineret med Aarhus Kommunes. Altså vores sociale indsats skal vi have koordineret med Aarhus Kommunes sociale indsats. Og så er der en lang række områder, hvor Aarhus Kommune helt ubetinget er vores væsentligste samarbejdspartner. Næste spørgsmål, det handler om trafik. Hvis vi tænker, at de 1000 medarbejdere fra Aarhus Kommune, de skal køre i deres eget bil, 1000 biler, 1000 flere biler, kan man sige, i området hver morgen og eftermiddag. Hvordan vil det se ud? Jamen, der bliver selvfølgelig mere trafik. Sådan bliver det. Der bliver pres på parkeringspladserne. Det giver også nogle muligheder. Cykle? Cykle, letbane, biler. Altså, man kan komme hertil på mange... Bus og så videre. Så selvfølgelig er det ikke alle, der kommer i bil. Nej. Det giver sig selv. Men vi skal selvfølgelig tilvejebringe de parkeringspladser, der nu skal være brug for. Vi skal tilvejebringe den infrastruktur, som der er brug for at kunne give de her mennesker en ordentlig arbejdsplads. Men jeg tror også på, at man skal se på nogle muligheder. Sådan et parkeringshus, hvad det nu ender med, som er i brug fra kl. 8 til kl. 16, kunne måske bruges af nogle andre til nogle andre aktiviteter på andre tidspunkter i dagen. Så det er ikke kun et dødt. Forhåbentlig kommer der ikke 1000 flere biler. Det gør der ikke. Økonomien. Der var det tal, jeg kan huske, jeg hørte fra 2004. Der var så noget andet end det, jeg hører nu. Hvordan var det fra starten indtil nu? Kan man overholde sådan cirka? Altså den økonomi, vi har nu, er den, at der er givet en meget stor bevilling, eller nogle store bevillinger fra Landsbyggefonden, på 911 millioner kroner. Plus 28 millioner til den sociale indsats. Så vi har næsten 950 millioner kroner. Knap en milliard. Det er en lille milliard, som er i bevillinger. Dertil kommer de mange penge, som andre investorer skal lægge ind i projektet for at gennemføre projekterne. For eksempel til hvad? For eksempel de kommunale arbejdspladser. Der skal bygges et hus. Det koster måske flere hundrede millioner kroner. Der skal bygges en ny ungdomsby. Den koster flere hundrede millioner kroner. Det er jo penge, som ligger ud over den lille milliard. Når der skal bygges nye byggerier ned langs med ringvejen herude, det er penge, som skal lægges ind af private investorer, ud over den lille milliard. Så derfor snakker vi snakker jo 5, 6, 7 milliarder, tror jeg, der samlet set vil være investeret i området, når alle bygninger engang i 2030 er gennemført. Ja. Tager det virkelig lang tid? Det er jo 16 år fra nu af, kan man sige. Det gør det. Prøv at kigge på andre store som byudviklingsdele, inden man får fundet projekterne, får fundet finansiering og får dem realiseret. Det tager mange, mange år. Det er ikke alle steder, der går så hurtigt som Skærby sygehus. Nej, men der har vi også kun én til at styre her. Vi er jo afhængige af rigtig mange parter. Du nævnte også noget med ungdomsby. Vil du så fortælle lidt om det? Jamen, altså i dag har vi jo... Der har jo hele tiden ligget i planen, at der skulle ske etableres nye ungdomsboliger på det område, hvor Haraldskollegiet ligger, og hvor to af vores boligblokke ligger. Og det drøfter vi i øjeblikket med Aarhus Kommune, om vi kan etablere en lidt større ungdomsby, end der oprindeligt har været tænkt. Og nu ser jeg ungdomsby, og det er fordi, at vi tror på, at den skal over det, jeg kalder kritisk masse. Den skal have sit eget liv, ikke at den skal som en del af området. Så vores håb er, at vi sådan her i løbet af sommeren kan få truffet beslutning om at etablere en ungdomsby med 400 boliger, med plads til over 400 unge mennesker. Når du siger unge mennesker, er det så studenter? Det er studerende og andre unge mennesker, ja. Ja. Mm. Så det er den proces, vi er i lige nu, og det er en ændring af helhedsplanen, fordi den kan komme til at indebære, at vi kommer til at rive nogle blokke ned, og derfor skal det til... Det skal for vores Brabrand Boligforenings repræsentantskab, men det skal også stemmes om blandt beboerne, fordi det er en ændring i forhold til det, vi har drøftet tidligere. Men jeg tror, det er en rigtig fin udvikling, og jeg tror, det er til alles
store fordel, at vi ændrede projektet til at være lidt mere ambitiøst, end det var tænkt fra starten? Når jeg tænker på, vi er i 2014 op til 25-30, alle de unge eller børn, vi har her i det børnerige område, det bliver så yngre og yngre, og så skal de jo også have, man tænker man på de unge generationer også, kan man sige, ikke? Plus de ældre. Hvis, jeg håber ikke, det er blevet glemt i processen. Det arbejder vi også med, med centre altså for os forældre. Men det her, det er jo det er egentlig sådan en egentlig ungdomsby, vi her taler om. Ja. Nogle visioner til fremtiden for dig som den overordnede ansvarlige for Brabrand Bolig. Du er selvfølgelig ny, men hvis du tænker fremtiden om 3-4 år... Jamen jeg tror, altså visionen er jo, at helhedsplanen bliver en succes. Og succesen, den skal vi måle på, om de her kriminalitet, uddannelse, arbejdsmarked, tilknytning, om det ændrer sig. Og jeg tror, hvis jeg skal sige det i et ord, så tror jeg på større mangfoldighed i området, end der er i dag, med en, at vi skal være i stand til at kunne tiltrække og gøre det attraktivt og skabe et andet renommé for Gellerup og Toveshøj, end det området har i dag. Hvis vi kan skabe et andet renommé, så lykkes alle de andre ting også. Men de egentlige måleparametre, det er jo kriminalitet, beskæftigelse, uddannelse for området. Jeg tænker på, hvis til sidst, hvis du vil bede lokale folk her til noget, en del samarbejde med dig som boligforening, hvad vil det være? Jamen, jeg tror, der i mange år har været en modsætning, der har været en opfattelse af, at der er en modsætning imellem beboere og mellem myndigheder eller boligforening. Og der vil jeg vil virkelig appellere til, at vi får skabt et tillidsforhold imellem de 7.000 mennesker, som er vores beboere, og så os, der har den opgave at skulle overholde nogle regler og sørge for, at der er noget økonomi, men samtidig arbejder vi faktisk for at tilvejebringe og til gode se det her område, så det udvikler sig til alles bedste. Det er det, jeg håber på, at folk også vil have den tillid til, at vi faktisk er nogen, der arbejder. Og det er en fælles opgave, kan man sige, man ikke kan gøre alene. Præcis. Tak fordi du kom i dag og delte din erfaring. I hvert fald, det er ikke ret lang erfaring, kan man sige, men det kan blive forhåbentlig noget lang erfaring og i samarbejde med beboere. Og tak fordi I kiggede med, som I kan høre. Kjeld sagde, der er jo en samarbejde mellem beboere og Brabrand Boligforening til alt, det skulle fungere i nærmeste fremtid, også med helhedsplan. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.